Vi skal have det ovenpå. Det er helt vildt mange mennesker, jeg har herinde i dag. Åh, det er dejligt. Jamen, det er vi ikke lige vant til. Ikke så mange. Ikke så mange på én gang. Ikke så mange på én gang. Men det er jo ikke kun nu, de har været. Altså, de har også startet. Jeg tror, de første startede klokken 5:30 med at stå i kø herude. Selvom vi først havde kaffe og kage fra omkring klokken 7 af. Hvad med jer selv? Altså, I var vel også længe på? Jeg tror, vi en 10-12 stykker. Og hvornår mødte I så? Ved 5-tiden her til morgen. Igen, for at være klar. Ja. Ja, alt. Altså, jeg kan jo se, at alt er klar. Men I har sikkert nogle ting, I tænker, det mangler vi lige. Det er jo, om vi har nok på lager. Men det håber vi stadigvæk, vi har. Men kan I ikke nå at få nyt ind? Altså, I har en masse tilbud. Der kommer løbende hele tiden. Okay. Og er der udsolgt? Jamen, så vil folk bare få det senere leveret. På nær de begrænsede mængder, dem vil de ikke kunne få mere af. Nu, når man kommer ind i en ny butik, så er det altid svært at finde ting. Hvad med jer selv? Har I lært, hvad det er? Det er lige så svært. Vi har sådan cirka hvilken afdeling det er i, men her til åbningsavisen, der er varerne jo blevet placeret ekstra mange steder, og så lige, hvor de er masse eksponeret, det er lige at huske, hvor det nu er henne. Det er også lidt svært, selvom man er i sin egen butik.